Du er i gang med en produktion, og hvad er der? Hvad skal det blive til, det du laver her nu? Jamen det vi laver nu her bagved, det er både, vi laver gouda-oste, og så laver vi brie, friskost, og så har jeg sat yoghurt over os. Så det er, ikke, det er faktisk ikke så mange ting, vi har gang i dag i forhold til, hvad vi plejer. Fordi vi plejer egentlig både at have brie og yoghurt, friskost, og så har vi fire forskellige slags fetaline oste, kalder vi dem, som vi også har gang i. Og du laver det på baggrund af dine egne geder? Ja. Hvor mange har du af dem? Jamen, vi har jo 200, godt 250 moderdyr. Lige nu der malker vi så ikke andet 160. Og det er nok til din produktion? Ja, det er i hvert fald det er ikke nok til det afsætning, vi har lige nu, men ja. Det er jo spændende. Ja. Ja. Hvem er din, når du nu laver oste her, hvem, og mælk, hvem er dine kunder? Jamen, vores kunder, det er jo, altså, det er jo lige fra her fra Danmark til Michelin-restauranter. Så det, jeg synes egentlig, det er gået rigtig stærkt her på det sidste. Altså, de sidste to måneder, der er der virkelig kommet gang i det afsætning, fordi at, der op til julen, der stod vi lidt inde på ostelæret, stod alle hylder var faktisk fulde, og vi var sådan lige ved, om det overhovedet. Det var måske ikke sikkert, at det var så god en idé, det vi er i gang i. Vi synes jo egentlig, at vores produkter, de var rigtig gode, men der kom rigtig godt skub i det i år. Ja. Det så du leverer direkte til restauranter? Ja, der er nogle af restauranter, vi leverer direkte til, men jeg vil egentlig helst køre det igennem Angros salg, forskellige, hvad hedder det, grossister der. Det vil vi egentlig hellere gøre, og det gør vi også mest. Vi prøver egentlig at sige til folk, at vi vil helst have den vej, fordi at hvis vi skal stå og pakke til 10 forskellige, det tager bare 10 gange så lang tid, det er nemmere at sende afsted til én. Så ved jeg godt, altså vi får mere for at sælge direkte til en restaurant, men ja, der er også, bøvl, der er også meget bøvl med det der. Mejeriet bygger du op i løbet af sommeren 23, og du begynder og producere her en gang i oktober måned, så vidt jeg forstår. Ja, det var, jeg mener, det var i starten af oktober. Ja. Og nu er vi i foråret 24. Hvordan har det været at begynde sådan en produktion i et helt tomt lokale? Hvordan er det gået? Jamen, jeg synes jo egentlig, på mange måder er det gået godt, men der har også været mange problemer undervejs. Det er der ingen tvivl om. Vi har haft meget problemer med vores varme vand. Og det er vi så ved at have nogenlunde styr på nu, men det har gav os nogle problemer, hvor vi både har skulle hælde rigtig meget vand ud, varmt vand ud, og sådan noget, og også at vi skulle hælde mælken ud, fordi den ikke gik hen og pasteurisere. Vi kunne ikke pasteurisere mælken simpelthen. Så det er gav nogle problemer, men det hjalp lidt her ved årsskiftet, så var vi sådan nogenlunde ved at være over de første. Så der var nogle lærepenge? Ja, det var der. Ja. Men udstyret, som du har købt af den tidligere mejeribestyrer, kan man sige, over på, var det på Fyn? Nej, det var i Horsens. I Horsens, ja. Det har fungeret godt? Ja, det har fungeret godt. Der har ikke været problemer med det overhovedet. Altså, vi flyttede derned fra en torsdag, der var jeg nede og lavede ost sidste gang dernede, og så begyndte vi så lige så stille, da vi var færdige med at lave ost, og vi havde fået osten ud, så begyndte vi lige stille at pille det ned, og så tog vi derned en fredag og pillede det hele ned. Og så tog vi her hjem, og så skulle vi have det hele sat op i løbet af weekenden. Så mandag morgen, der stod de og skulle kontrollere det hele herinde. Og der, som kontrolløren sagde, altså de må ikke give os den endelige autorisation på dagen. Altså man får sådan en bevillig autorisation et par måneder, og så skal de så ud og så kontrollere igen, om man opfylder kravene med egen kontrol og alt det der. Men de må faktisk ikke engang, de sagde, at det var ikke normalt, at de gav den der midlertidige autorisation før efter nogle dage, fordi så skulle de hjem, og der var altid noget, der skulle rettes, og så skulle man hjem, og så skulle jeg have rettet det sendt til dem, og så skulle de have sendt tilbage til mig, og så sagde jeg, det er ikke tid til at vente på. Nej. Og jeg tror, jeg har haft en, der hed Henriette, til at hjælpe mig, og hun er hammerdygtig til alt det med egen kontrol. Ja. Og det sad faktisk stort set lige i skabet det hele, så det var bare godt. Så jeg tror, der var fem ting, vi skulle rette, så sagde jeg til dem, bror, vi retter det bare nu. Så kan I lige så godt bare godkende det der mejeri der, og det kiggede de lidt på hinanden begge to, om de måtte det vidste de ikke, men det gjorde de i hvert fald, og det synes det var rart. Men det er jo klart, fordi du var under pres, for du havde en stor produktion for dine geder, og det skulle afsættes. Ja, lige præcis. Altså, vi havde jo fjernet hele mejeri dernede, så vi var lige ved at spørge dem til, om jeg var nødt til at sætte inventar tilbage, og så køre en batch igennem dernede igen, eller så skulle vi smide det hele ud. Ja. Hvor mange kilo mælk producerer dine geder om dagen, cirka?
Ja, men det er jo meget forskelligt, fordi lige nu her, der producerer de jo knap så meget. Jeg ved faktisk ikke helt præcis, hvad de producerer lige nu, fordi at tiden går jo sammen med dem, så vi har ikke så meget mælk lige nu her. Vi har, som vi har om sommeren, så jeg ved ikke præcis, hvor meget vi har lige nu. Nej, for du bruger det, der er. Ja, vi får sådan set bare resten, så kidene, de har jo lidt første rest. Når du så har lavet en ost, hvor længe skal den så ligge på lager? Det er meget forskelligt. Vores gouda, det er jo dem, der ligger længst til. De ligger gerne 4 uger, før de er klar til salg. Og vores brie, det er godt 3 uger, cirka 3 uger. Friskosten, det er friskost, jeg laver i dag. Det prøver vi på bøtter i morgen, og det kan sælges i morgen. Og det samme med fetaen. Eller gedeost til salg, må jeg hellere kalde den. Så det er ikke, det er jo meget forskelligt. Yoghurten, den er også klar i morgen. Så det er mest gavdagen og brien, men det er også det er jo dem, der er mest vanskelige, og det er også det, vi har. Vi har jo, de der feta-oste, vi laver, der har vi jo 4 forskellige slags. Vi har 2 forskellige slags friskoste, 8 forskellige slags gavdager. Så vi er også vi er nok nødt til at skære lidt ind til ben, specielt med gavdagerne, fordi det tager 4 uger at lave dem, og vi har ikke ret mange tilbage. Så vi er nok nødt til ligesom at finde ud af at finde 5-6 stykker, vi vil fokusere på, i stedet for at skære 8, fordi at, hvis vi skal lave 8 hele tiden, så kan vi ikke følge med. Okay. Der er nogle udfordringer i det, altså. Men kunne det hjælpe, hvis du havde en større produktion af mælk? Ja, det kunne hjælpe betydeligt, men vi skal også være sikre på, at vi kan afsætte det. Du sælger igennem grossist, og så leverer du direkte til nogle restauranter, og så har du en gårdbutik. Ja. Hvordan er det gået i gårdbutikken? Det er gået rigtig godt. Ja. Det er gået rigtig godt. Og vi står jo også, jeg har købt sådan en salgstrailer, så vi står jo også ude i Aarhus på Ingerslevs Torv derude, og står og sælger hver lørdag. Og det er også fint at stå derude. Men gårdbutikken, det kan vi jo godt se, gårdbutikken, den er eksploderet. Og vi kan ikke, altså gedekød, det kan vi overhovedet ikke følge med til. Osten, det kan vi sådan til nøds, ikke? Men der er bare nogle af ostene, det er nogle gange udsolgt. Og vi har de gavdeost, vi laver nu her, altså vi har nogle af dem, vi har ikke flere, så vi har 4 ugers leveringstid på dem. Vi laver rosmarin i dag, gedegavde med rosmarin, og det kører bare rigtig godt. Og det er det, der er svært, fordi at til at starte med, der var rosmarin måske en af dem, der solgte dårligst. Så er der kommet nogle nye til, der skal købe nogen. Så lige nu der er det bare rosmarin, og så de naturelle, der bare ryger mest. Så det er sådan lidt en balancegang. Vi er nødt til lige at finde ud af, hvad det er, vi skal fokusere på at lave. Ja. Men I lærer dem i 4 uger. Kan de læres længere? Ja, altså den ældste er til at lægge derinde, det er jo ned fra Edward, der er mere end fra 18 af. Ja. Men så begynder den jo hen og bliver hård. Altså så bliver det jo parmesan ost, den får vi da kalde det. Ja. Så den er bedst at rive, men der er noget smag i dem. Ja, det kan han ud. Ja. Og det er jo et problem for alle mejerier i øjeblikket. De har ingen oste med kraftig smag i. Nej. Fordi de 22, der kunne de ikke, der var energipriserne så høje, og man fik ikke lagret ordentligt. Ja. Så, men energipriserne har jo også en stor betydning for dig og din omsætning. Ja, det er det. Altså, vi kunne jo godt se, at vi har fået sat noget varmvandsbeholder op her med el til at starte med, og det var jo det, der vi har bøvlet sommer med, fordi de der patroner, der sidder, eller hvad hedder, varmlemmer, der sidder inde i varmvandsbeholderen, de sprang hele tiden. De gik simpelthen i stykker, og de kunne ikke finde ud af, hvorfor. Men de blev ved med at gå i stykker. Og det var nærmest, altså nogle gange så var det, at hver gang vi skulle lave ost, så gik de i stykker, så var jeg nødt til at sidde og pille med det og pille en fra, og så måtte de 2 sidste jo varme det op. Og så når vi var færdige med at køre med, ligesom pasteurisere mælken, så måtte de ud og så hælde alt vandet ud af den. Så jeg tror, lige ved at tro, at vi har hældt 15.000 liter vand ud, der var måske 90 grader. Så det synes jeg, det er møg. Og vi kan også se, altså nu har vi fået, til sidst er de simpelthen opgaven at få den til at virke, så vi har faktisk fået sat et oliefyr op i stedet for. Og det kan man så godt sige, at det er specielt CO2-venligt. Men altså det oliefyr der, det kræver ikke nær så møg, som varmvandsbeholderen lige gjorde. Altså vi bruger ikke nær så meget el, og det er heller ikke specielt dyr i dieselolie. Den tager faktisk, og jeg er faktisk overrasket over, hvor lidt den tager. Så her for ikke så længe siden, der blev der banket på døren en tidlig morgen. Så stod Nordea og Herning Folkeblad udenfor, og så fik I initiativprisen 2024. Ja. Hvad har det betydet for,
for jer? Det må have betydet noget i markedsføringen. Nej, det, altså hvis jeg helt ærligt, så synes jeg ikke, det er gav så meget markedsføring. Altså jeg kan selvfølgelig gav en lidt skriverier, men jeg ved ikke, hvor meget markedsføring. Ja. Jeg ved heller ikke, jeg har heller ikke helt fundet ud af, hvad jeg har vundet endnu. For jeg har fået en pokal, men jeg fik at vide, at de ville komme herud igen. Ja. Og det, jeg har så ikke set dem siden, så jeg ved, altså det var, jeg tror, det var noget med en fest, men jeg ved ikke, hvad det var. Så, det ser vi til. Ja. Ja, nemlig. Men har du også åbent hus en gang imellem her? Ja. Vi havde faktisk lige åbent hus i går, og der kom der godt 400 mennesker. Og det er 3 uger siden, der havde vi også åbent hus. Det var også lige omkring 400. Jamen, så derfor der ikke er så meget ude i butikken nu? Ja, altså det bliver hurtigt tømt. Ja. Det gør det. Men der plejer vi jo så, når vi holder åbent hus, så plejer vi jo at sætte vores trailer op, og så stå og skære ost op ind i den. Ja. Det er vi begyndt med, efter vi har fået den jo. Men, ja. Fordi at alt det ude i gårdbutikken, det er jo selvbetjening, så det er jo vakuumpakket. Ja. Så det er lidt nemmere at stå på sådan en dag, i stedet for at vi skal have vakuumpakket så sindssygt mange ting, og så bare lige skære det op og pakke det ned, så give folk det med, så bliver det ikke vakuumpakket. Har du haft kontakt med nogle erhvervsråd i hele opstarten? Nej, ja, jeg har lidt med Ringhus Kjern Erhvervsråd, der sidder Bente Læsk, og hende har jeg snakket sådan lidt frem og tilbage med. Ja. Men ellers så har vi ikke. Har det kunne give dig noget hjælp? Ja, hun giver dig mig noget hjælp, men ja. Det er jo ikke så meget ved de heller ikke. Du bliver ikke båret frem på hænder og fødder? Nej, det gjorde jeg ikke. Det var ikke lige sådan, de kom og fandt en halv million til mig. Ja. Men du har jo en lang arbejdsdag. Jamen, det har vi. Hvornår står du op om morgenen? Jamen, vi plejer jo gerne at starte klokken 4. Klokken 4? Ja. Okay. Og så... Og nu, nu er den snart 11 ja. Om formiddagen. Ja. Og der har du været i gang lige siden 4? Ja. Så, og hvornår tørner du ind igen så? Klokken 6:30. Så arbejdsdagen er også lang, men, ja. Men jeg er jo dum nok til at fortsætte. Jeg synes jo, det er sjovt. Ja, det er. Når du arbejder med sådan nogle levende produkter, som mælk jo er, med skiftende fedtprocent og sådan noget, giver det nogle udfordringer i dagligdagen? Jeg kunne godt se det nu her, dengang det begyndte at blive federe, og det kunne jeg godt se, ostene begyndte at formes lidt anderledes, så man skulle være lidt mere opmærksom, fordi med gavet og ostene, der skal vi hælde vand henover, og vi skal have, og der er noget med røretid og sådan noget, vi er nødt til, der kunne jeg godt se på ostene, fordi at det er meget mere at mærke på ostekornene. Så jeg kunne godt ligesom mærke på ostekornene, at vi er nødt til at skulle røre lidt længere tid, og måske tilføre lidt mere vand til ostekornene. Fordi de var stadigvæk meget bløde. Ja. Så der er, ja, det giver da lidt andre problemer. Ja. Så det er jo sådan noget, alle andre nok har lært på mig i skolen. Det, ja. det fortalte de mig ikke, da jeg gik i skole. Men der er ikke noget, der mislykkes? Altså, vi har kun haft noget, der mislykkes på grund af det varme vand. Ja. Og det var simpelthen, fordi vi har de rør, vi har til at sidde her bagved. Det virker lidt som radiator herinde. Ja. Og når det var vand, så gik, så var der jo ikke rigtig mere varme herinde. Når det var koldt, så oplevede vi jo, at der kunne blive helt ned til 3 grader herinde, jo, fordi at der er varme lem på øjen. Og så ostene, de satte sig ikke i formene, så vi var simpelthen nødt til at smide ostene ud. Ja. Så det, var, det er det eneste, der er mislykket. Altså, der er ikke noget, vi har ikke lavet et portion, altså, hvor det er mislykket på den måde. Har du planer for udviklingen af stedet, eller hvad? Eller er det rigeligt at gøre lige nu? Nej, altså der er rigeligt for mig at lave. Ja. Altså jeg behøver ikke mere at lave. Ja. Men du er alene om det? Ja, vi har en praktikant boende lige nu her. Hun er halvanden måned. Og så har vi jo... Ja, så er der jo min kone og mig. Ja. Min kone er på barsel, så det... Hun render ikke rundt herude, men ellers så er der jo mig, og så er min familie hjælper jo til. Ja. Og når vi holder åben stald og sådan, og så har jeg jo kammerater og sådan noget, der lige kommer og giver en hånd med at grille noget pølser og sådan noget. Så sidst vi var her, det er jo sådan knap et år siden, der er du 2 piger. Så siger du, din hustru er på barsel nu. Ja. Hvad, har I fået 3. barn? Ja, det er rigtigt, vi har fået 3. barn, ja. Ja, og hvad er det? Det var en pige. Ah, en pige, det er godt. Så det er ikke rigtigt, mand laver prinsesser. Ja, sådan skal det være. Det er godt gået. Ja. Men i hvert fald tusind tak, fordi du vil du vise os dit ostelager? Ja, det er nødt til at se det. Ja. Skal vi se det? Ja, det er nødt til. Ja. Tobias, her har vi så produktionen. Hvad er det for oste, vi ser på dit lager her? Jamen, det er jo gavleostene, vi har til at lægge her. Og her der har vi jo den helt naturelle gedegavle.
Og dem laver vi jo i forskellige størrelser. Altså her der har vi en, ja, der er fire, mellem 4-5 kilo i den her. Og så har vi cirka 2,5 kilo i dem her små her. Og så har vi jo både med brændenælder, rosmarin, ramsløg, hvidløg, chili. Og så har vi hernede, der har vi nogen med brændenælder, purløg, persille og hvidløg. Okay. Og så har vi også bukkehornsfrø og spidskommen. Men, er det herhenne? Ja, vi har hvad hedder det, spidskommen lige her. Ja. Og der ligger bukkehornsfrø deroppe. Og så har vi også sådan nogle helt små nogle her, vi har prøvet at lave. Og det er jo nok mere, hvad hedder det, fordi vi ville prøve til vinter at lave sådan en lille juleost, hvor man så binder en rød sløjf rundt om. Men det bliver, de er lavet med spidskommen dem her, så jeg har forsøgt mig med at lave med anisfrø og fennelke. Ja, så får lidt julesmag. Ja. Når du nu står, du sælger ost her i Vestjylland, og du er på torvet på Engelsdorfs Boulevard i Aarhus. Er der forskellige ostesmag, hvorefter man er i Danmark? Ja, det er der. Der er også forskellige mennesker. De skal lige vende sig til en vestjyde som mig, kan jeg godt mærke. Ja. Det var der nogen af dem, der havde lidt svært ved, tror jeg. Ja. Det var måske lidt kæphøj. Men ja, der er meget forskellige. Altså det er helt vildt, hvor forskelligt det er. Altså, hvis du en dag ikke lige får én ost med, jamen, så kan du jo være garanteret for, at det er den ost, de alle sammen lige vil have den dag. Ja. Ikke også? Nu har vi haft tre gange, hvor vi ikke har haft noget brie med, fordi vi simpelthen ikke havde noget, så havde jeg noget med i weekenden her. Jamen, nu tror jeg, folk jo stoppede lidt med at ville spørge mig til det, for der var ikke rigtig nogen. Jo, vi fik solgt noget, men det var ikke så mange, som der kom alle de andre gange og spurgte til det. Det er godt. Ja. Men det er jo, så går vi jo, alle de her oste, dem går vi jo koder og vender. Altså hver dag, der bliver dem her lige kastet en gang rundt. Ja. Det er et must. Ja. Det skal man gøre. Ja, det ved, altså Edward, som jeg købte, han synes, det var lidt vildt, at jeg ville gøre det hver dag, men det, jeg synes, det fungerer godt, og så fordi luftfugtigheden, den er også lidt høj herinde, så man kan, de klister ligesom fast til, så hvis de får lov til at klister for, eller at sidde for længe, og man ikke får det gjort, jamen så kan du ende med at hive det her coating af, der sidder jo sådan noget rundt om osten nu her, så der ikke kan komme noget ind til dem. Ja. Så er du faktisk ende med at rykke noget af det af, i stedet for, hvis de sidder for længe, så derfor kan jeg godt lide at gå lige og vende dem hver dag. Det du coater med, det er paraffin? Nej, det hedder faktisk coating. Jeg ved faktisk ikke, hvad det består af. Men det er sådan noget hvidt noget. Så står vi med en svamp, og så smører man. Ja. Så smører man halvvejs ned, og det gør man så mandag. Og vi gør det mandag, onsdag, fredag. Det er der ikke nogen der. Nej. Det er bare de dage, vi lige gør det. Så smører vi halvvejs ned og ovenpå, og så sætter vi dem ind. Ja. Så onsdag kommer vi, vender den, tager den anden side. Og det gør du, hvad hedder det, cirka 3 gange på hver side. Men det er igen, det er lidt, du er nødt til at lige kigge på osten. Det kan også være, at du skal gøre det 4 gange. Ja. Men, Og så skærer du ud og pakker. Ja, og dem, altså også det, vi godt kan lide ved grossister og sådan noget, det er jo, at de tager en hel ost. Ja. Altså, i sidste uge, der solgte vi over 100 af dem her, så det var jo helt vildt. Altså, det var jo næsten tre gange så meget, som vi har produceret i sidste uge. Så det skal vi ikke gøre hver uge. Nej. Og jeg har også her til morgen, der også haft besøg af Skejlhus til Naturhotel. De var også og skulle hente ost. De var forbi torsdags. Første gang at hente ost, så skulle de have nogle flere i dag her, fordi jeg havde ikke de ost, de skulle bruge der. Så jeg skulle lige lave hen over weekenden. Ja, det er jo lidt succes, jo, kan man sige, at du kan komme af med det, og der er stor efterspørgsel på det. Ja, så skal vi bare fortsætte med at lave et godt produkt, som folk vil købe. Ja, man skal jo ikke, man kan jo hurtigt ødelægge det for sig selv. Ja. Så skal vi også sørge for, at vi ikke får mere gang i det, end vi kan følge med til det. Kvaliteten hænger sammen. Og så lige præcis. Ja. Jamen Tobias, tusind tak, fordi du vil fortælle os om dit mejeri. Ja. Det var rigtig spændende, og held og god fremgang med det. Tak for det.